yum, yum. Hva? Yum, yum, yum. Mors hjemmelavede risgrød med en smule banan. Det smager mega dårligt, men ja! Altså, det ser ud som om det egentlig er okay. Ja. Ja, mums, mums. Mums, mums. Mor og far forstår det ikke. Far ser ud som om han er ved at kaste op. Ja, så skal vi lige have lidt vand. Hvad? Og vi har fundet ud af, at Asta, hun elsker vand. Hun kan ikke finde ud af at holde det i munden. Men slubrer, slubrer. Mums. Ja. Ja. Skal vi lige holde hagesmækken inde? Ja. Så vi ikke får det hele ud af maven. Så kommer der lyd. Ja. Vi åbner hangaren. Ja. Og så løber den ud af hagen. Det er så lækkert. Ja. Og så ud ind igen. Ja. Yum, yum, yum. Er du helt i hopla, efter du har været vågen et par timer i nat? Hva? Mor og far kan ikke lide det. Ja. Ja, er det bare guf? Er det bare guf? Yum, yum, yum.